Vi skal have en kamp, vi kan se tilbage på med et smil. Lad os gøre vores bedste. Det skal vi nok. Superior hyperstråle. Start med probidangreb! Superior, nu! Klarer du den, Stoutland? Lad os få det afsluttet. Superior, vildskabsplante! Stoutland, brug hyperstråle! Vi er først lige begyndt. Det er Viskermos.